Er du klar, Rasmus? Vil du sige noget til Inger kun? Nej. Vil du ikke sige Jeg er ikke klar. Nej, men når du er klar. Hvornår starter I? Du kan bare gå i gang. Det I siger nu, når I er klar. Nu! Okay. Hvad vil I sige, drenge? Ja, hvad var det? Tak for kalenderen. Tak for kalenderen. Og det var gode gaver, vi fik. Og det var gode gaver, vi fik. Hvad siger du det? Hvad var det nu, I sagde tidligere? I lige før, der sagde I noget. Hvad var det, I sagde? Hvorfor? Vi savner jer. Vi savner jer. Glæder jeg til, at I kommer hjem. Vi glæder Nej, til I kommer hjem. Vi glæder jer til, at I kommer hjem. Vi glæder jer til, at I kommer hjem. I kommer hjem. I kommer hjem. Hvad var det, du spurgte om? Du spurgte, hvornår kommer Inger hjem? Og Guld. Og de andre. De er hjemme. Men det er kun ham. Ej. Skal vi stoppe? Hej hej.